bare lige ned i posen her så. De fylder alligevel noget sådan noget. Nok de kan være i reden, hva'? Må du gå lidt længere væk her? De er ellers friske nok. Ja. Chip, hvad var nu det? Hvad var nu det? Så kommer mor sikkert og skælder ud lige om lidt. Ja, det plejer lige at være. Kan de godt lide bokser lidt? Ja. Lige en tank på, for at lige lukke den rigtig. Hvor er den første? Den vil jeg gerne se. Den er godt lyder inde. Det kan da ikke være længe, inden de er udfærdige, den her. Nej, det går jo hurtigt. Ja. Altså når først de sådan, de får godt med mad, så kan det måske gå en uge, ja. 10 dage. Okay. Det tror jeg, de er klar. Ja. Det går faktisk overraskende hurtigt. Ja. Kyllingerne fra kommer ud af ægget, og de begynder at lide. Ja. Jeg ved ikke helt, om det bliver verdens bedste film. Nej, men det bliver da i hvert fald en film, hvor man kan se noget. Ringmærkning. Det bliver snart ringmærkning. Det er spændende, jeg synes. Føler sig vel ikke så langt væk fra der, hvor de er født, sådan nogle. Jo, det kan de faktisk godt. Kan de godt? Ja. De kan godt vandre lidt. Altså, de er sådan mellemting mellem trækfugl og standfugl. Okay. Dem, vi har i Danmark, det er nok hovedsageligt standfugl. Ja. De gør godt flytte sig lidt. Den kunne godt tage over til fastlandet, eller? Ja, det kan den. Ned til Tyskland, ja. Jeg har jo selv fanget nogen hjemme i min have, der er mærket i England. Okay. Så der er nogen, der kommer nogle trækfugle forbi. Så er typisk norske og svenske og, ja. Svenske og finske fugle. Okay. Så de prøver så ikke om vinteren deroppe? Nej, det er for koldt. Ja. Og der er ikke noget mad. Nej. Så er det typisk, at de overvinter i Sydengland. Ja. Så er det jo dejligt varmt om vinteren der. Ja. Som relativt fri. Mm-hmm. Og så her, der kan man... Så i Danmark, der kan man godt lige klare den. Ja, det ligger lige på kanten. Ja. Så hvis det bliver hård vinter og streng frost, så flyver de lidt på syd, Holland og Frankrig. Men hvis det så er sådan noget vejr, som vi har haft den her vinter, der er der ingen grund til at trække nogle steder hen. Det er lidt ligesom stærne. Ja. Er de på vej ud? Der er i hvert fald kamp om pladsen. Det er også et stort kul. Ja, det er stort kul der. Det sidder også nærmest ovenpå hinanden. Mm. Så. Det var det. Okay. Super. Det er jo spændende. Det er jo der kan være så mange i sådan en lille rødvind. Ja. Det er i hvert fald ikke sjovt at ligge ned. Så har man de der små bitte æg. Ja. Bliver det, var det 4 eller 5? Ja, 5. Må jeg gerne stoppe den nu? Ja.
Det tror jeg. Jeg tager lige af bogen og kan se, Per skriver ind, hvad han har gjort. Så kan du stoppe den. Mange har egentlig ringmærket sådan nogle der fugle i Danmark. Jeg har selv ringmærket 30 eller 35.000. Sådan siden 1991. Wow, det er mange. Ja, det er nogle steder. Det er Lærkevej nummer 27. Så må vi jo håbe, der kommer nogle genmeldinger på dem. Det kunne være sjovt. Får du så automatisk besked? Ja. Så får jeg en besked. Så hvis der er nogen, der for eksempel...